Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag, der skal vi lave en julekalender. Og jeg står her med et panel, som er fortrykt med nogle fine huse på. Og det kan vi folde, så det bliver til en julekalender med 24 lommer. Det, I skal vide, det er, at udgangspunktet for det her, grundformen for denne her, er, at du også selv kan dekorere med filt, broderi eller applikation på et ensfarvet stykke stof, og så måden, vi laver lommerne på, kan man bruge på samme måde. Så det her stykke måler 60 cm i bredden og 110 i længden. Men jeg er så heldig at have det her panel, og der er der simpelthen printet nogle linjer, jeg skal folde efter, så jeg får de her små lommer hele vejen opad. Så det, jeg skal starte med, det er at stryge. Jeg varmer lige mit strygejern op. Efter de her foldlinjer. Den første, jeg stryger, det er bunden af den nederste lomme. Så jeg folder simpelthen lige i stregen, hvor der står fold herude i kanten. Og lægger den sådan her ret mod ret. Og så skal jeg stryge her tværs her henover. Det er et bomuldstof, så jeg kan godt fyre godt op for varmen på strygejernet. Den står på 3 prikker, så jeg får en god, skarp fold. Så skal jeg folde ned, så jeg får toppen af lommekanten. Og der har jeg foldkanten her. Og så stryger jeg efter den tværs her henover. Henover de fine huse her. Og I kan se, at tallene står på hver lille lomme. Og sådan gør jeg nu hele vejen op. Først bunden af lommen, og så toppen af lommen på alle rækkerne her. Så har jeg fået presset og foldet lommerne. Og for lige at holde lidt styr på dem, inden jeg nu løfter det væk her fra strygemåtten, så sætter jeg lige nogle sikkerhedsnåle i, sådan i hver lommerække, bare lige for at det hele det stikker af en gang til. Så lige for at have styr på lægene her, inden vi skal have det over på vat og bagside. Så har jeg fået lagt julekalenderen op her på min bagside. Her har jeg lige valgt sådan en perlebomuld, ensfarvet. Der er også flotte, det som jeg kalder for garniturer, altså stoffer, der passer til panelet med guld, stjerner og juletræer, der passer flot ind i. De vil også være super fine at bruge til bagside. Men her er der perlebomulden som bagside, termolam som mellemfor, som lige giver sådan en god, stabil baggrund og en lille smule vattering. Og så har jeg lagt stykket her ovenpå panelet med de pressede lommer. Nu skal jeg så ind og have sat nåle i igennem alle lag, så jeg har styr på alle lommerne, inden vi skal begynde at sy op igennem rækkerne her. Så har jeg styr på de 3 lag med sikkerhedsnålene, og nu skal jeg til symaskinen. Den yderste række syr jeg helt yderlig, fordi der kommer et bånd, og jeg vil gerne dække min søm af båndet. De andre lodrette rækker syr jeg i midten, hele vejen op igennem. Og det er det, jeg gør først, så jeg får styr på lægene. Bagefter syr jeg vandret i de her, både over lommen og imellem hver lomme, syr jeg i midten. Den nederste syr jeg også ude i kanten, for den bliver dækket af båndet. Men det er lige overblikket her, for det er nemmere at se her, inden vi går over til symaskinen. Så er jeg klar her ved symaskinen. Jeg har sat en polyestertråd på, en god Gütermann polyestertråd. Jeg har en 80'er-nål i symaskinen. Jeg har hævet stænglængden til 3,5 mm. Og så vil jeg være sikker på, at jeg laver et pænt punkthæft, når jeg kommer op i toppen af lommerne. Jeg starter med den midterste lodrette søm, og så arbejder jeg mig ud til siderne. I stedet for at starte i den ene side og eventuelt få nogle forskydninger rykket
hele vejen over til den anden side. Så arbejd fra midten og ud til hver side. Her har jeg valgt en lysegrå tråd, som matcher bundfarven hernede. Der er jo selvfølgelig mange forskellige valg. Man kunne også bruge guld eller en usynlig tråd. Og jeg starter så helt nede i bunden her, og så syr op igennem midten af stolpen. Her har jeg sat min almindelige trykfod på, og det er så dejligt at finde nogle spor midt i trykfoden, så man ligesom har noget at styre efter. Så jeg ligesom ikke sejler fra side til side. Så her passer det lige med de her streger, jeg har. De matcher lige striberne her i stolpen. Og jeg syr helt op til toppen af den tværliggende stolpe her, hvor jeg laver en pæn lille punkthæftning. Det var den første stolpe, og nu tager jeg simpelthen på hver side og arbejder mig ud til kanterne. Så er jeg ved at være i mål med de lodrette stolper her, og syr jeg helt ud i kanten af den yderste stolpe. Og jeg lige rullet ind fra siden og over for at få plads til det hele her. Og så skal jeg i gang med de vandrette stolper. Så nu har vi altså lommerne her syet i hver stolpe i midten. Og nu skal jeg så sy henover i det vandrette. Den øverste, der følger jeg lige kanten af motivet her. Og det er sådan for ikke at komme til at trække ned af i lommerne. Og når jeg så kommer ned i de mellemliggende stolper, så kører jeg i midten af stolpen hele vejen ned her. Så er alle lommerne klar her, og nu skal vi så lige have klippet vores overskydende vat af. Så jeg klipper ud fra den, jeg har valgt at sætte skråbånd på, så ud fra den bredde båndet har. Det er det sømmerum, jeg skal have her ved siden af printet af den yderste kant. Så der klipper jeg igennem alle tre lag hele vejen rundt og får alle min tråd ender klippet af. Så er juleklænderen klippet til, og nu skal vi lige forberede en måde at få den op at hænge på. Så jeg har taget sådan et 4 cm bredt natbånd, det er sådan et fast bomuldsbånd, og det vil jeg sy på i den øverste kant på bagsiden, som en kanal, som mit ophæng kan skubbes ind i. Jeg har lige markeret midten af julekalenderen, og midten af båndet, som jeg kan styre efter. Og jeg skal først lige have bukket enderne af båndet her, og så have dem syet på. Enderne af båndet får lige et ombuk, så de ikke travler. Sådan her i hver ende. Så placerer jeg båndet her, og jeg har min midterposition både på julekalenderen og på båndet. Og så lægger jeg den op til kanten, men vi skal huske, at vi skal have plads til vores skråbånd, som kommer helt op i toppen. Og så er det vigtigt, at jeg nu får foldet den nederste del væk. Altså selve julekalenderen skal jeg ikke sy i, jeg skal kun sy i vattet og bagsiden, så væk med julekalenderen eller panelet. Og så stikker jeg en stikning helt op i kanten af båndet her i den øverste kant. Jeg sørger hele tiden for, at jeg har fået julekalenderen skubbet væk her.
kun har vattet og bagsiden. Sådan der. Og vi tjekker lige. Ja. Her kan vi se vattet og bagsiden. Så skal jeg sy den nederste kant af båndet. Og der giver jeg den lige en lille smule evne. Fordi det der, jeg skal proppe ind her, det fylder jo lidt. Så den får lige sådan lidt evne her. Det får julekalenderen til at hænge meget pænere på forsiden. At der ikke noget, der ligesom strammer op omkring den pind, vi skal skubbe på ind i. Så jeg skubber den lige sådan en lille centimeter op. Og så syr på samme måde hele vejen hen her. Nu er det sådan, at jeg synes også, der skulle være plads til nogle lidt større pakker. Så jeg sætter lige sådan en ring i bunden af julekalenderen, så man har mulighed for at binde en pakke på, hvis der er en, der lige fylder lidt mere end det, der kan være i lommerne. Så jeg har lige taget det her guldskråbånd, som jeg også skal bruge til at kante med, og folder en lille D-ring ind i, og så lige placerer den i midten her. Så den er syet på, inden vi skal sy vores skråbånd på. Og lige så den er holdt fast. Nu sidder den klar, så båndet kommer på, og så skal vi bagefter lige vippe den ned over båndet. For lige at få styr på den øverste del, her er jo ikke rigtig kvilted, så syr jeg lige en tur rundt i kanten her, inden jeg syr mit skråbånd på. Og det er simpelthen bare lige for at holde styr på alle tre lag samlet her. Et eller andet sted skal samlingen jo være, og jeg har valgt, at der er mindst fokus på samlingen, sådan her i siden af lommerne. Jeg syr båndet på fra vrangsiden, og jeg har lige sådan en lille 2-3 cm snip hængende, som jeg skal bruge til at overlappe, når jeg kommer rundt fra den anden side. Så jeg starter en 2-3 cm inde på båndet. Og så skal jeg så sy den stikning, jeg har syet tidligere, da jeg har fæstnet min forside. Og jeg syr i rillen, der er forpresset i skråbåndet. Og jeg har fat i alle tre lag. Og så kommer jeg jo med det samme her ned til et hjørne. Og her syr jeg ned til jeg rammer mit sømmerum på tværs. Stopper med nålen nede lige her, hvor jeg vil skulle vende. Og så kører jeg ud i spidsen og afbryder sømmet. Så jeg har sådan en diagonal vinkel ud her. Så skal jeg folde skråbåndet vinkelret op. Sådan her. Og så skal jeg folde det lige tilbage. Sådan her. Og så er jeg klar til nu at sy hen i rillen her igen, helt ude fra kanten. Og så kører jeg helt hen til næste hjørne og folder på samme måde. Så er jeg kommet hele vejen rundt om de fire verdenshjørner, og nu skal jeg lige samle min overgang her. Så min start, den vipper jeg lige fra første sting, sådan lidt diagonalt. Og så kører jeg slutningen ind over her. Og
Jeg kører lige sådan et par centimeter indover. Sådan her. Og så får vi en fin overgang, når vi nu får rullet rundt. Så er jeg klar til at sy skråbåndet rundt. Jeg har lige justeret min sømmerum, så det er fyldt godt ud skråbåndet, men ikke så jeg kæmper med at nå ned og dække min søm. Og jeg starter her, hvor vi sluttede med vores bånd. Men jeg starter ikke lige i samlingen, jeg starter lige et stykke op. For det er meget nemmere at få det til at passe til, når vi kommer fra den anden vinkel. Så har jeg skiftet trådfarven ud med en sådan en gylden sandfarvet, ikke guldtråd, men en gylden sandfarvet, som matcher ned i skråbåndets farve her. Og så lægger jeg ind over, så jeg lige dækker min første påsyningssøm. Sådan der. Og så er det simpelthen at sy hele vejen rundt her. Hvis det giver mening for dig at have knappenål i, så er det det, man gør. Der skal sådan lidt modellering til, lige for at få båndet til at falde på plads. Og nu kommer vi herop til hjørnet, hvor vi lavede den her fold, da vi syede båndet på. Og nu skal jeg så have foldet det på forsiden. Her kan jeg ligesom se, at mit sømmerum vender den her vej. Så når jeg nu skal folde den herop, så vender jeg sømmerummet den modsatte vej, så jeg får sømmerummene til at ligge til hver sin side på top og bund. Så nu folder jeg den ned her på tværs. Og så skal jeg ind og lave den her vinkel. En diagonal vinkel, og så ind over her, så jeg får det her smig, altså den her skrå linje i skråbåndet. Jeg er sikker på, at vi har den inderdæk stikningen her. Stilettoen, jeg bruger, den er altså også rar, fordi den, i stedet for en knappenål, der holder noget fast på en plads, så kan jeg modellere lidt mere med det her. Og den kan komme tæt ind under trykfoden, uden jeg kommer til at nappe mine fingre. Og så stopper jeg med nålen nede. Lige der. Og så drejer vi. Og sådan skal jeg lige nus med alle fire hjørner og køre hele vejen rundt. Så kom jeg igen rundt om de fire verdenshjørner, og nu er jeg lige på vej herop til min start-afslutning, hvor jeg har den her skrå fold, og holder det andet sømmerum godt, eller skråbånd ind under. Sådan der, så kommer det simpelthen til at ligne de sammenføjninger, man ser på skråbåndet i forvejen. Sådan der. Så har vi fået fin guldskråbånd rundt om kanten. Og nu skal jeg bare lige lukke den lille ring ned, så den hænger klar til pakkerne. Den får lige en stikning. Jeg flytter lige min nål over i siden. Sådan her. Man kan se den fine sandfarvetråd, den blender fuldstændig ind. Man kan slet ikke se den her i guldskrobberet. Så hænger
D-ringen også fast og klar til at få pakker i. Så er vi ved at være i mål, så mangler jeg kun lige at få monteret med mit ophæng. Her har jeg sådan en rundstok med en fin afslutning i enden, som jeg kan skubbe her ind. Og så på med den her igen. Og så kan man montere en snor til at hænge den op i. Og så er vi ved at være klar. Åh nej, jeg skal også lige have købt 24 pakker. Det er for mig en større udfordring end at sy en fin julekalender. Rigtig god fornøjelse.